På billedet ser vi en nordgrønlandsk fanger, der flænser en sæl. Fra 1721 og frem til efter 1. verdenskrig, så var det spæk smeltet til trænolie fra sæler og valer, der sammen med skind fra sæler var den vigtigste cash crop fra de danske grønlandskolonier. Der blev gjort forsøg med både landbrug og fiskeri i perioden, og fra midten af 1800-tallet fik kryolit fra kryolitminen ved Evidut i Sydgrønland også en voksende betydning. Men uanset disse initiativer, så, var hovedindtrykket, så er hovedindtrykket det, at det var Sælsbæk og Valsbæk samt Selskind, som var det bærende i den danske kolonihandel i Grønland. Fra midten af 1770'erne og frem var det KGH, det vil sige den kongelige grønlandske handel, der administrerede den danske monopolhandel i koloniområdet i Grønland. Udgangspunktet for KGH var således, at det fra scratch var nødt til at opbygge et handelsnetværk, der kunne fungere som et effektivt aftapningssystem, så man kunne få opkøbt de forskellige fangstprodukter fra de forskellige sæler, øh, sælfangere, der boede rundt omkring i landet. Indhandling kaldte man det, når KGH fra fangerne opkøbte deres fangstprodukter. På billedet, som er fra 1870'erne, ser man spækindhandlingen i en af de grønlandske kolonibyer. Udhandling talte man om, når KGH solgte importerede varer fra Danmark og Europa til den grønlandske befolkning. Det var en meget stor handelsmæssig udfordring for KGH, at den sparsomme grønlandske befolkning boede meget spredt langs den vidtstrakte vestkyst. Spredningen i bosættelsen var en konsekvens af spredningen i valbestanden og sælbestanden langs vestkysten. Og en mere koncentreret bosætning ville blot have ført til, at man havde oplevet et fald i fangernes produktivitet. KGH var altså henvist til at opsøge den grønlandske fangerbefolkning der, hvor den boede, uanset at den boede meget spredt. Fra sine forgængere havde KGH i 1770'erne overtaget 13 kolonier, eller for nogen par vedkommende det, man kaldte loger, som strakte sig langs vestkysten fra Upernavik i nord til Julianoho Pragerdok i syd. Landkortet, vi ser på, viser de danske kolonianlæg i Grønland. Frem til 1894, hvor Danmark anlagde kolonien af dasilak da Silak på den grønlandske østkyst, der nøjes man med at anlægge kolonier på vestkysten i regionen fra Upernavik i nord og til Kap Farvel i syd. Det skal i øvrigt bemærkes til kortet, at de to anførte lokaliteter Narsak og Nanortalik ikke var selvstændige kolonianlæg i datiden, men var filialbutikker under hovedkolonien i Julianehåb, Rakadok. Det var forbudt alle andre end KGH's ansatte, og her tænkte man især på risikoen for konkurrence fra hollandske og britiske valgfanger, at handle med den lokale grønlandske befolkning i de danske kolonidistrikter. Forbuddet mod fremmed handel, den såkaldte snihandel, blev aldrig 100% effektivt. Men det blev dog så effektiv, at den i hvert fald hjalp KGH til i høj grad at kunne opretholde et monopol på handel i de vestgrønlandske kolonidistrikter. For at effektivisere sit kommercielle aftabningssystem, oprettede KGH i løbet af 1800-tallet et antal filialbutikker, de såkaldte udsteder, som hørte ind under de lokale kolonihandelsbutikker. I gennemsnit var der omkring fire sådanne filialbutikker i hver af de 13 kolonidistrikter. På billedet her ser vi en udstedsbutik i Dassault sak i det nordgrønlandske ø, område. Billedet er fra 1903. I alt var der ved udgangen af 1800-tallet således tale om, at der var 62 butikker, i Vestgrønland til at servicere en befolkning på knap 12.000 mennesker. Det vil sige, at der var en butik per hver, cirka 200 mennesker. Det var i enhver henseende et meget finmasket handelsnetværk, som KGH her havde opbygget. Det finmaskede handelsnetværk var selvfølgelig også meget mandskabskrævende. I midten af 1800-tallet var situationen faktisk den, at der for hver 7-9 fangere i Vestgrønland fandtes en handelsansat. Det var ligeledes ud fra en hver betragtning et ualmindeligt stort antal handelsansatte i forhold til den lokale kundebefolkning.